Hvis vi kører en ugens udlevering af guldspecial, hvem kommer så til at bære den her brænders dårligst? Nico hjemme før 12. 100%. Jeg ved ikke, han kan ikke være ude. Han er idiot, jo. Kæmpe idiot. Han kan ikke finde ud af det. Hvad griner du af? Hvis vi lige kører en ugens udlevering guldspecial, hvem bliver så fuldest i aften? Hvem bliver fuldest i aften? Altså, Delaney, der plejer at være en nogenlunde kontrolleret fyr, ikke? Når han bliver først for gas på, så er han rimelig fuld. Ellers så kunne jeg godt yde på Yusuf. Eller Danny måske. Danny, han siger, han ikke kan blive fuld, men i aften bliver fuld. Jeg tror, at Ludvig. Ludvig er meget, meget, meget seriøs til hverdag. Jeg drikker næsten aldrig, så han får en trakt i munden i aften, og så bliver der helt vodka på ham, så han ikke kan se ud øjnene i morgen. Jeg tror, at Korn er allerede fuld. Jeg tror, at Korn skal have et ekstra øje med. Om han overhovedet kommer i morgen, der ved jeg ikke. Men jeg tror, Kone, Benjamin. Ludvig, han skal have to øl, tror jeg, så tror jeg, han er fuld. Jeg tror ikke, Ludvig drikker, men jeg tror, Benjamin eller Kone. Jeg tror, Benjamin ryger ind og sidder. Eller så isolation. Han er fra Balkan, man skal passe på ham der. Men Benjamin eller Kone, det er mit bud. Kim. Kim og Stefan. Ej, Kim bliver helt sikkert fuld. Og Stefan. Kim og Stefan. Der er også kamp i morgen. Og Kim og Stefan. Hvis Kim ikke laver 3-4 drop, så er jeg skuffet. Kim og Stefan bliver fuldst. Hvem kommer til at bære den bedst, så? Kim er jo en legende. Han er altid aftens højdepunkt, så Kim, det er... Han bærer alt med stil. Også en brander. Hvem kan bære den bedst, så? Bedst... Antonsen. Han kan godt hive bajer ind, tror jeg. Hvem kommer til at bære den her brænder bedst, så? Sanka. Ja, Sanka. Nej, Sanka, han er bundløs. Han kan bare blive ved. Han kan blive ved. Man kan ikke se det. Han går bundløs i byen, simpelthen. Ja, altså, det kan man faktisk godt sige, tror jeg. Der er ikke nogen bund i. Der er ikke nogen bund overhovedet. Jeg tror slet ikke, Sanka går hjem. Jeg tror bare, vi kan måske finde ham. Vi kan måske finde ham. Dukker måske op søndag til kamp i næste uge, hvis det. man kan ikke se det på Sanka. Hvem kommer i de stiveste festtøj? Det gør jeg. Mig og Sanks. Vi shooter op. Hvem kommer i det vildeste festtøj? Nok vores fysioterapeut, Cosgrave. Han plejer lige en irsk alf, der tropper op i noget grønt og sådan lidt sådan havenisse, man har ude i haven. Så jeg tror, han bliver vild at se på. Hvem kommer i det stiveste pus, det vildeste festtøj? Det gør Pelle. Pelle, han er... Ja, hvis der er en svensk udgave af Euroman, jeg tror, den hedder Café, det er Mister Café. Hvem går sidst hjem? I hvert fald ikke mig. Jeg sover 11:30, når vi er i byen med holdet, så det bliver nok også sådan i aften. Hvis jeg skulle gætte på en, der går sidst hjem... Corner. Han har det der gymnasieliv i baggrunden. Det kan han stadig huske, tror jeg. Hvem kommer sidst hjem? Sidst hjem, det bliver mig eller Benji. Benjamin, han bor også inde i byen, så han går nok aldrig hjem. Hvem går sidst hjem? Det tror jeg, går. Sagde du først eller sidst? Sidst. Okay, ham der går først hjem. Jeg går sidst. Jeg er altid last one standing. Det er mig. Jeg er altid den sidste. Fordi jeg skal holde styr på mine gutter. Jeg er altid den sidste. Så det er mig. Det er mig, der går sidst. Hvem kommer ikke til træning i morgen? Ja, ham der kommer, han bliver i hvert fald til grin. Hvem kommer så ikke til træning i morgen? Det gør Korter. Af en eller anden underlig grund. Og det har intet med guldfejring at gøre. Han kommer bare ikke. God fest. Korne. Det har han gjort før. Sidste gang, vi blev mestre, da han var, der kom han ikke dagen efter. Som i, han kom ikke. Alle de andre har peget på ham, der sidder ved siden af dig, der kommer for sent i morgen. Jamen, hvis ikke han kommer for sent, så bliver han sendt hjem. Det ene af delene. Så det bestemmer han selv. Det er at komme for sent, eller slet ikke komme, eller hvad? Jamen, sidst der gad jeg slet ikke komme. Men jeg kom så derover og blev sendt hjem igen. Så jeg ved ikke, hvordan det er. Men nej, altså... Vi skal ud og hygge os, og så må vi se. Så må jeg prøve at hoppe lidt, få lidt remmer til at stå for, at han kan tage mig med på vejen til træning i morgen. Det gør jeg. Hvis jeg kan vejen. Altså, hvis du kører bil i morgen? Kan jeg nok ikke. Så tager vi cyklen. Vi tager en rickshaw til træning sammen. Hvad siger du? Vi tager en rickshaw til træning sammen. Ja. Hvad fanden er det? En cykel for helvede. Cykeltaxa. Vi tager sådan en, Kone. Ja, vi tager sådan en, som han sagde. Ja, sådan en, som du sagde, bare. FCK TV bliver præsenteret af Unibet, officiel bettingpartner hos byens hold.
Thank you.